Jeg samler lænken op mellem de to masker med højre pind, sætter den op på venstre pind, og så strikker jeg vrang ind i forreste lænke. Jeg viser det lige igen. Samler lænken op mellem de to masker med højre pind, sætter den op på venstre pind, og strikker vrang ind i forreste lænke. Hvis I ser dem på retsiden, så vil I se, at den her udtagning falder til højre.